Godt, så har vi den her carbon rep her. En bagstage, der er brækket nærmest helt over. Den skal vi have sat sammen. Så følg med. Jeg sliber lige rundt om den til at starte med, for at se hvor meget der er beskadiget hernede af. Og så får vi lagt noget nyt carbon i, og derefter wrappet det op, og så det får noget pres på, og man derved kan lave det stærke igen her. Men jeg skal jo sikre mig, at det også sidder lige over for hinanden, så der bliver lidt arbejde i den her, men I kan følge med og se, hvad jeg gør. Ofte bruger jeg den her til at lige at slibe godt ned omkring carbon brudet i sådan en ramme, så man får de flager, der egentlig er løs af carbon, det får man rykket af med den her, så det får jeg lige gjort. Så fik jeg slibet ren rundt omkring den, og det har faktisk gjort, at den er revnet helt over her, så jeg skal lige have sat det her sammen. Så taper man egentlig af heroppe omkring og hernede, så man kun kan se der, hvor der er rå carbon, fordi man skal kun lægge de her carbonbaner på, der hvor der er synlig carbon. Man må ikke gå ind over de her steder, hvor der er maling på. Og her er der cirka 3 cm på hver side, så man kan lave en 6 cm bane heroppe og lægge ind omkring. Først forstærk herinde i midten. Det er lidt svært at vise, da jeg ikke lige har noget, der kan holde mit kamera eller min telefon, så jeg kan vise, hvordan jeg lægger de her modder i, fordi at, jeg kan ikke holde telefonen samtidig med, fordi det er meget, det her resin her, man bruger til det, det er rimelig træls at få på alting. Så jeg vender tilbage, når jeg har lagt lidt modder på, og så kan I prøve at se, hvordan det ser ud, inden jeg vikler det ind. Godt, så har jeg klippet lidt modder ud, jeg skal bruge til at forstærke det her med det brud, der er på det her. Vi skal have blandet lidt resin sammen, det gør jeg på en vægt. Det er meget lige til, så det er bare at få det blandet. Så er der blandet resin, så vi kan få det på rammen. Og det er virkelig vigtigt, at man bruger en maske, når det er, man har med det her at gøre. Så det er giftigt at stå i, så et godt ventileret område, og så pas på ens helbred. Så jeg vil lige have taget maske på, og så smøre det her på. Så er der smurt det her resin på, og nu skal man lade det stå lidt, så det får lov til lige at tørre en lille smule op, inden man begynder at putte de her modder på. Så det der lige lad stå lidt, og så se, om ikke vi kan få nogle modder på og få det her sat sammen igen. Godt, så har jeg fået modder i, og jeg har fået det viklet op og stivet det lidt af med sådan 2 stykker jern, så man får det til at være lige, forhåbentlig. Men det skal vi se nu. Kommer det ind i varmen i 40 minutter. Får det lige noget varme, og så skal jeg egentlig bare vente til i morgen, og så kan jeg pille det hele fra hinanden igen, og så skulle det gerne være helt. Så hvis I vil se mere af den her ramme, så kan I bare kommentere ned i kommentarfeltet, og så tager vi den derfra, så prøver vi at se, om vi skal lave en video, hvor vi laver den færdig.